misinformeret. Dem, der tjener mere og afleverer meget, og nu afleverer lidt mindre, ja, de afleverer så mere mindre, end dem, der tjener lidt mindre og afleverer mindre, eller altså så afleverer mindre mindre. Jeg synes, de skal tage ferie, når de på ramadan. Det er ikke, fordi jeg er nogen, der er ude at klage eller noget, eller sige sådan, du ved. Jamen, vi synes, det er svært at arbejde, når vi ikke spiser hele dagen. Hun er bare sådan stillet ud for sin hoved og siger, jeg synes, de skal tage ferie eller melde sig syge, når de er på ramadan. For man kan ikke bruge dem til en skid, når de er sulten. Det har hun jo bare valgt at sige. Det er, der er jo helt umotiveret. Har hun bare valgt at have en holdning om ramadan nu? Hvad er det for en kommentar? Jamen, det er det. Vi har mange uger også, der er den overbevisning. De arbejder da fint og sådan noget, selvom de er sulten. Så de tager også på ramadan? Ja, de holder også ramadan. Ja, ja. De siger, det kører da. Altså, den eneste person, jeg sådan rigtig har gent, der var på ramadan, ikke også? Ja, ja. Sådan, hvor man sådan kendte personen, ikke? Mm. Når han var på ramadan, så gik han hjem, ikke også? Og så spiste han hotdogs og ud hotdogs og drak bajer. Gjorde han det? Ja, det var hans ramadan. Og selvom solen ikke kunne gå ned. Ja, lige meget. Det var han ligeglad med. Ja, var bedst ligeglad med. Han var på ramadan. Jeg kan godt med til den der Eid-fest. Ja, hedder det Eid? Ja, jeg tror, det hedder Eid. Eid? Jeg ved ikke, om det hedder Eid eller Eid. Uh-huh. Jeg ved det ikke. Ja, også lige meget. Eid. Nå. Eid. Velkommen. Det optog du så. Ja, ja. Helt lort. Nå, det var simpelthen guld. Ja, velkommen. Tilbage. Tilbage. Til et proppet show. Kæft, hvor fanden skal hun blande sig i sådan noget? Det er jo ikke skidt med integration at gøre, at der er nogen, der holder ramadan. Jeg er da ligeglad med, de holder ramadan. De må da holde alt det ramadan. De ja, de må da holde alt det ramadan. Altså, har du så tænkt sig at sige, at der er mange katolikker, der også går på lent, hvor de ikke rigtig må æde noget? Ja, ja. Jamen, det er også et problem. Jamen, de er jo hvide. Jamen, bevares. Ja. Nå. Yeah. Nå, Andreas. Nej. Turen går til Paris. Altså ikke for mig. Da. Jamen, det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Jeg tager jo til Paris her i over morgen. Ja. Tre dage. Ja. Så være. Ej, hvor lækkert. Ja, det bliver lækkert. Vi har jo tidligere tid og snakket om det her med, hvad du ved, folk de glæder sig sådan til karneval og sådan. Ja. Det gør jeg også altid, for hver gang der er karneval, så finder jeg på noget helt andet at lave. Skal jeg også fortælle dig, hvad jeg skal lave til karneval, når vi har snakket om Paris? Ja, det kan jeg godt. Ja. Nu kan du lige fortælle først. Nej, jeg vil høre om Paris. Men du vil høre om Paris? Ja. De har baguette. Ja, tak. De har god vin. Ja, tak. De har noget, som jeg har sukket efter i lang tid. Vi to vilde damer. Hvad? Nej, hvad så? Hvad? Ja, hvad? vi to, vi var i London for nogle år siden. Ja, yeah. Jeg lovede for mig. Det var fandme, hold kæft, det var sjovt. Og vi kom jo ind på sådan et lille burrito sted. Ja, ja, Chipotle. Ja, det har de jo dernede. Du ved godt, lige ved siden, der var jeg på. Du ved godt, i hele verden, ikke også? Det der, vi sådan, Chipotle og sådan noget, ja. Det er fucking skrællet i hele verden. Det er sådan, at folk lige siger, det er super lækkert. Ja, det er fint. Det er super. Det er så fint. Gud, kan du nu sige, at du London, ikke også? Kan du huske, da vi var på den der bowling alley? Den der, hvor du blev sur på. Der var jeg rasende på. Ja. Den der, hvor de havde gjort sådan en bowling alley til sådan en natklub, fordi de ikke måtte have åbent andre steder. Ja. Der så jeg jo den der film Man Up med Simon Pegg. Der er de jo ind og bowl der. Hvad? Ja, ja. Der er de filmet fra den der bowling alley, hvor vi så drak os fulde. Så når de så på det, så stormer hende der dame ud, ikke også? Der falder hun også? Ja. Men nej, men så kan man se der, hvor du kaster den her drink i sofaen. Nej. Jo. Andreas, han kaster en drink i en sofa, ren er ud af ejerskab, der hvor vi gik, fordi de tvang ham til at købe noget ekstra eller sådan noget. De ville jo kun acceptere mit udenlandske kort, hvis jeg ville betale for mere end x antal pund. Sterling. Ja. Og problemet var jo, du havde jo lige købt præcis det samme under 10 minutter før nærmest. Ja, altså. Ja, ja. Og så køber jeg den her, så køber jeg en sådan rigtig klistret 7-Up, som ekstra guf til den, fordi jeg skulle købe for ekstra antal kroner mere. Ja, og det er sådan en rigtig klistret sirupen med deroppe blandt vand. Ja, sådan rigtig satan. Og så står den jo bare der på bordet og venter. Ja, ja. Den står bare der og venter, til vi er færdige. Ja. Ej, men, men nu skal vi også fokusere på, at du tager til Paris for at kunne spise mexicansk mad. Ja. Ja.
okay, der sker også lidt noget andet. Jeg skal ud og spise Michelin. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Skal du altid. Skal altid. Altså, det er jo min glæde ved at tage til udlandet. Ja, du tager... Nogen siger det sådan, at se ting. Min, det er et påskud på, for at gå på en Michelin-restaurant. Ja, og det er også så fint. Fordi ellers, altså, det nærmeste er Frederikshøj, så er det det. Ja. Yeah. Ja, det er fint. Det er fint, når man har været nede en gang. Der er også Geranium. Og der vil jeg også rigtig gerne hen. Det ligger bare også i København og en lidt anden prisklasse. Ja. Altså ikke fordi det sådan faktisk er sådan super, ikke sådan sindssygt dyrt, men... Jeg ved ikke. Jeg synes også bare, at de der Michelin-restauranter over i København, der er mange af dem, der er simpelthen... Det er for præsentiøst. Jamen, jeg synes... Jeg har set lidt om de forskellige steder. Sjovt nok, der er masser af udsendelser om dem. Jeg synes egentlig, at de virker til at være sådan, okay, nede på jorden. Ja. Så... Og til betrækning af, at den skulle være en af verdens bedste, så har den heller ikke et prislejt, og sådan er sådan sindssygt. Nå. Så det er sådan, ja, skal sådan, okay. Nå. Hvad skal du ellers se i Paris? Disneyland. Nej, skal du i Disneyland? Jeg skal i Disneyland. Fucking breaking! Nej, skal du i Disneyland? Og ved du hvad? Nede i Disneyland, Paris, ikke også? De får Star Wars land. Nej! Jo. Skal du godt nok i Disneyland? Ja, jeg skal så. Hvorfor har du ikke sagt, du skal i Disneyland? Jeg skal ned og kramme Mickey. Nej! Jo. Ej, hvor er vi sundelige. Jeg ved ikke, om de lader mig gøre det. Jeg har aldrig været i Disneyland før. Rigtigt. Jeg har aldrig været. Jeg er altid godt ved i Disneyland. Det har været flere gange i mit liv. Første gang som femårig. Så smukt. Dengang jeg boede i USA. Jo. Hvad er det ikke Disney World? Det kan godt være, det er Disney World. De hedder ikke det samme. Så er det Disney World, og så er det Disney Park, og så er det sådan Disneyland, og så er det over i Japan, der er helt sindssyg. Der hedder... Nå. No. Racist. Nå, hvad hedder det? Nej, okay. Jamen, hvor lang tid skal I være i Disneyland? Jamen, hvis jeg kender, jamen, helt ja, det er et godt ud fra. Ja. Men man siger også, det er jo ikke nok til at se Disneyland. Nej, nu skal du sige, at vi har været i Paris en enkelt gang før. Ja. Og dengang vi var i Paris sidst, der var vi også i Disneyland. Der nåede vi at se cirka halvdelen. Ja. Så passer vi, så kan vi jo tage til Paris igen, og så kan vi så se den anden halvdel. Ej, hvor er det fint. Og det er så der iblandt, der kommer Star Wars land. Ej, hvor er det fint. Ja, det hvad koster det at komme ind i Disneyland? Det var faktisk, vi har fået nogle virkelig billige billetter dertil. Ja. Fordi man køber åbenbart, når man præbestiller de her billetter, for man kan også bare købe dem på dagen derude, så skal man, kan jeg huske sidste gang, der var kø. Så jeg bare forkøbt nogle billetter, så jeg bare går hen i sådan en automatisk sidst, bip, så kom bare ind. Ja. Hvad kostede de? 200 kroner per mand eller sådan noget. Billigt? Ja, sådan noget i den stil, 200-230. Men det er sikkert dyrt at være inde i parken. Nej. Hvor fanden har jeg så ikke været i Disneyland? Har du været i Paris? Nej. Jeg har været i Paris. Men jeg synes, det er godt min forældre. Miami? Hvad siger du? Har du været i Miami? Nej, jeg har ikke været i Miami. Har du været i Japan? Jeg gider det heller ikke til det menneskelige affald af Miami, mand. Jeg gad godt til Miami, bare for ned at wrestle med en gator. Ja. Nå, men det er så fint. Hvor fanden har mine forældre aldrig taget mig med til Disneyland? Jeg husker dengang, hvor det... Fordi dine forældre var lige så fattige som mine forældre. Ja, det er rigtigt. Men jeg spurgte min far og mor, om jeg måtte komme til Disneyland, så sagde de, nej, din lillebror, han skal også have noget ud af det, så når han bliver 6, så kan vi tage Disneyland. Så glemte vi det. Eller de satte sig på, at jeg ignorerede det, og så... Og de gjorde det så også. Ja, jeg spurgte igen, så sagde hun, nej, det nu passer ikke så godt ind og sådan noget. Super. Ja, så vi har aldrig været Disneyland. Super. Altså, det havde været meget billigere for dem på den anden måde, fordi så havde det været gratis, hvis de var 3. Ja, gratis. Ja. Jamen, det er også noget med, at Rasmus, han skal åbenbart også have minder, eller sådan noget, det er pis. Kan jeg ikke bare give ham losing hver time derinde? Det kan han ned med dem huske. Jeg har hørt det i år, du slår på børn, hvis det bare er adfærdskorrigerende. Det er også. Så må man bare tæve dem. Ja, ikke også? Bare tæve løs. Tæv. Tæv. Hvad hedder det, Andreas? Nu kan jeg se foran dig. Ja. Sådan, eller... Så lige ved siden af. Ja, ved siden af dig. Der ligger et manus. Mm-hmm. Og hvad er der står på det manus? I'm surrounded by idiots. Ja. Det er fordi, du har taget til dig at lave en nationquiz. Jamen, det har jeg. Men det var egentlig, fordi jeg sad jo lige og browsede lidt rundt. Ja. Og så faldt jeg over en artikel. Og så tænkte jeg, den her. Den må jeg have. Den her, den skal til nationen. Ja. Og jeg kan så forstå på dig, mm-hmm. at det er et manus på 3 sider. Det er et manus på 3 sider. Ja. Meget mere, end jeg nogensinde har gjort for en nationquiz. Ekstraordinært meget mere, end jeg nogensinde har gjort. 4 så forsiden med. Ja, 4 med forsiden med, selvfølgelig. Jamen, jeg synes, skal vi ikke bare hoppe ned i det? Det synes jeg.
Los Quizos. Los Quizos. I dag, der har, vi kører jo et tema. Ja. Og altså, du kan sikkert mærke det på de her forskellige former for både kommentarer, der kommer. Ja. Men samtidig så er jeg også sikker på, at du vil kunne mærke det i svar om muligheder. Må jeg prøve at mærke vægten af manus? Jeg læser ikke. Ja, det må du godt. Der er grøn i. Ja. Nå, jamen skal vi lige starte lidt ud her? Ja, tak. Vi har jo vinderkommentaren her. Ja. Den kommer fra Sergeant Pepper. Nej. Jo. Og det er... Det sidste nye i min svømmehal er, at vi har fået et omklædningsrum for folk af anden etnisk herkomst. Det er godt nok beregnet til handicappede og personer med spædbørn. Men de nye, i gods øjne, ejere af omklædningsrummet, møder dem med spørgsmålet, hvad vil du her? Det er den gyldne kommentar. Nej, hvor er det fint. I min svømmehal. Er det? Ja, tak. Og nu kommer der også de her famøse tre muligheder. Ja. Er det FC Afrika, FC Midtjylland, der går amok efter en sejrstale i et omklædningsrum? Du ved, de har lige været mesterskabet. Ja. Er det to, de uvidende piger, som bliver filmet i omklædningsrummet på Hasseris Gymnasium? Det er en gammel sag. Ja, det er det. Eller er det tre, at en mand er blevet smidt ud af et omklædningsrum? Efter at have fået et skifte, sådan et kønsskifte. Hvor blev det, de alle sammen der? Ej! Ej, var det sindssygt også. Men det med Hasseris, det er altså, jo... de er jo alle sammen sande. Ja, det med Hasseris er en gammel sag. Yes. Det var ham der, hvor de fandt ud af, han har gjort det sådan for 7 år siden eller sådan noget. Altså, dengang var det 7 år siden, han har gjort det. Ja, jamen, den er sådan, den er gammel. Ja. Der er mange af dem, der sådan... Det er heller ikke nyt. Det er ikke nyt, det her. Det er ikke nyt. Til gengæld har en nation kvind til dig næste gang, som er ny og nå. Mindst lige så. Ej, hvor dejligt. Nå, jamen altså. Jeg tror sgu, helt seriøst, jeg tror, de bims nok i hovedet til at tro, at det er noget med FC Midtjylland, der har vundet. Jeg siger 1. Du siger 1. Du siger simpelthen, at FC Afrika, FC Midtjylland, de går amok. Efter en sejrstale. Ja, og så er der en eller anden fordroet, der har set en sort mand i et omklædningsrum, og så tænker han, i min svømmehal. Ja, jeg kan fortælle dig, det er fuldstændig forkert. Nej! Jo, svaret er 3. Ibi Pibi. Ibi Pibi? Ibi Pibi. Ibi Pibi. Han hedder Ibi-Pibi. Nej, 2 sekunder. Det vil sige, manden hedder Ibi Pibi. Ja, og nu siger jeg nemlig manden, for nu kommer det. Ibi Pibi er blevet smidt ud af et omklædningsrum. Kolon. Ja. Jeg vil være side 9 pige. Nej! Jo, og det er jo simpelthen fordi, at Ibi Pibi, han har jo fået af regeringen et administrativt kønsskift, eller hvad fanden det hedder. Og de er svære på. Så han har jo stadigvæk hele sjoveren. Han klassificerer sig selv som en lesbisk kvinde fanget i en mands krop. Hvilket jeg ser som en heteroseksuel mand. Ja. Så det vil sige, at Ibi Pibi, ikke også? Ja. Nu tager vi. Altså, det kan godt være, at du er nødt til at loop musik i dag. Ja, vi looper. Men det vil sige Ibi Pibi. Ibi Pibi, ikke også? Når den her quiz er færdig, så har jeg bonus til quizzen. Men det vil sige Ibi Pibi. Ibi Pibi. Ikke også? Navnet er lige så godt som quizzen. Navnet er quizzen. Men det vil sige, at Ibi Pibi. Ja. Altså, faktisk er jeg med. En administrativ kønsskifteoperation, det er sådan, at du får et kvindeligt CPR-nummer. Ja, du får et lige tal til sidst, i stedet for et ulige. Så er du i statens øjne en kvinde. Ja. Men fysisk er du en mand. Så det vil sige, at han har tabt dem. Går han rundt i dametøj? Eller er han bare sådan dig og mig med det andet CPR-nummer? Jamen, der står ikke beskrevet, at han går rundt i dametøj. Nå. Men det, jeg kan fortælle dig, det er, at der er så, da han kommer ind, der er så en masse af de her kvindelige badegæster her, som skynder sig ud til bademesteren. Ja. Som er nødt til at skynde sig ind til Ibi Pibi og sige, at han er altså nødt til, og hele humlen i det her, ikke også? Det er jo fordi, Ibi Pibi er jo sur. Ja. Fordi Ibi Pibi er jo træt af, at bademesteren siger, du er simpelthen nødt til at gå i herreomklædningen. Og Ibi Pibi jo siger, prøv at høre, jeg har jo lige prøvet at vise sygesikringsbevis. Det er mit navn. Det er lige. Jeg er en dame. Og så siger han, du har jo en tab. Jeg lærte i 3. klasse, at dem med tab,
de bader herinde, ja. Og dem uden tab bader derovre. Det gør jeg nemlig også. Og det, der sker, det er jo, at Ibi Pibi ja. Bliver simpelthen henvist til handicap-toilettet. Og det er Ibi Pibi meget sur over. Jamen, altså, hvad fanden vil Ibi Pibi have? Ibi Pibi vil gerne behandles som den kvinde, han føler, han er. Nu siger jeg stadigvæk han. Fordi der er jo ikke noget fysiologisk for ham. Der er ikke noget, der er ændret endnu. Jeg ved, at han også har fuldskæg. Jamen, det har han. Nej, i hvert fald skægstub. Ja, jamen, så er han jo ikke en dame. Så er han jo bare, så er han jo bare en klammer. Der er jeg, kan fortælle dig en af kommentarerne. Jeg ved ikke, om jeg har fået den med. Jamen, lad os tage nogle af kommentarerne. Ja, skal lige have nogle kommentarer ja, tak. Her. Ja, tak. Den første, som jeg ikke lige har fået skrevet med, den får du. Så kan du også sådan i dit hoved regne ud, hvordan han ser ud. Jeg synes, han ligner Brian Mikkelsen. Men er han dansk? Han er dansk. Nej, det er Ibi Pibi godt nok. Han ja, Ibi Pibi er godt nok dansk. Ibi Pibi er vanvittigt dansk og fra Viborg. Nå, så Ibi Pibi er dansk? Ja. Kommentar nummer uno. Ja. Nej, tak. Side 9 skal være lækkert. Ikke lummer der kvalmende. Jamen, side 9 er jo lummer der kvalmende. Ja, vi er fuldstændig enige. Det er derfor, det var så sjovt. Ja. Der er jo ikke nogen pæne side 9-piger efterhånden. Nej, nej. Det eneste, de har, det er store patter tatoveringer. Ja. Så er der Anders E. Det var Anders, Alexander K. Ja. Anders E. Han har jo hovedet på sømmet her. Ja, tak skal du have. Og det er jo fordi, at Anders E. mener, at hun er ret smart. Og jeg ønsker hende held og lykke med de nye standarder for side 9-pigen. Inden lægge kan Ibi Pibi nok også blive kønskvoteret ind i Mærsk-bestyrelsen. Jeg vil sgu også være kvinde. Han har jo luret, at der skal være kønskvoter i bestyrelser. Ja, og derfor Ibi Pibi jo smart. Ja. Ha' en kvindes CPR-nummer, en mands intellekt. Ja. Så har vi kommentaren fra Thug Bob. Thug Bob, ja tak. Nej, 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 nej. Jeg har talt det. Der står nej 280 gange. Nej? Jo. Har du siddet og talt alt? Jeg har talt 280 nej'er. Det er simpelthen, det har Bob skrevet. Thug Bob har skrevet nej 280 gange. Og han opfyldte det ikke med noget? Nej. Nej. Talt, det står 280 gange. Jeg har endda skrevet det. Så har supermennesket svaret en meget logisk kommentar. Svin. Svin. Det er bare svin. Svin. Ja. Og så kommer vi jo sådan lidt til bonusen her. Ja. Fordi så finder jeg jo så en af kommentarerne, der skriver her. Og i september voldtog han en pap-iPhone i Føtex. Yes. Altså, så skulle du ikke stå videre. Du skulle ikke stå videre på det. Ja, altså, jeg havde samme reaktion som dig. Jeg var jo nødt til at gå på toilettet for at grine. Så skulle du ikke. Det vil sige, jeg badegæsten Ibi Pibi. Badegæsten Ibi Pibi. September sidste år. Ja. Voldtog han en pap-iPhone i Føtex. Ja. Jeg ved ikke, om man kunne høre det, men jeg var simpelthen nødt til at tage mit headset af, fordi jeg griser mig. Jeg har lige linket til den. Bare her. Og så har jeg fandme også artiklen her. Nej, må jeg se. Nu læser jeg lige linket op først, fordi det er ret godt. Det er stiften.dk, altså Aarhus Stifttidens side, ikke? Forfatterinde, det er meget kønt, smidt ud af Føtex, voldtog iPhone af pap, står der på linket. Nej. Jo. Så har vi her, forfatterinde, smidt ud af Føtex, voldtog en iPhone af pap. Jeg kan også se her bagpå, at forfatterinde er i gods. Det er dem, de anførselstegn. Og det, der er simpelthen så godt, det er, at kl. 13, der gjorde han et seksuelt udfald mod en trap og en iPhone 6, må det være. Så det er en gammel artikel. I en Føtex. Manden har rent faktisk... en kunde har beskrevet, at han smed bukserne og havde samleje med papskiltet og råbte en hel masse. Blandt andet, at han nu var den første i Danmark, der har haft iPhone 6. Må jeg se her. Altså... Så det, der sker... Altså, to skunder. Altså, nu er jeg først, som har haft iPhone 6, og det er for se. Det her, det er jo ikke en syg mand. Det er jo en genial vits fra Ibi Pibis side. Ja. Kæmpe vits.
Hold kæft, man. Sagaen om Ibi Pibi. Ibi Pibi. Har vi billedet af Ibi Pibi? Ja, det har vi. Jamen, det skal vi lige, det skal jeg lige se. Ja. Altså, du skal forestille dig en... Jeg forestiller mig... en rigtig... En endnu grimmere... Jeg forestiller mig, han ligner en, der er rigtig god til at spille computer. Ja, jeg kan fortælle dig så meget, at han ligner en, du kender. Ej. Jo, og så siger jeg ikke mere. Jeg tror godt, jeg ved, hvem det er. Nu skriver jeg lige navnet ned her. Ja. Og så vil jeg gerne have, dem svaret er det. Så, men altså, du kan godt regne ud, at det her... Jeg lå meget, da jeg lavede den her. Jeg lå meget, da du sagde, for det første, Ibi. Kæft det navn, mand. Ibi Pibi. Ja. Ja, det har han jo selv valgt. Han har valgt. Han har stået med noget pap på teaseren derhjemme og kigget selv i spejlet og tænkt, du hedder jo Ibi Pibi. Ja. Nå. Jeg kan godt se, det jeg gerne vil, altså, jeg har jo en anmeldelse nu. Ja. Quizzen er vel over. Ja, bevares. Jeg slukkede for længe siden. Ja, godt. Det er jo ikke så morsomt som det her. Det her, det var en vanvittig saga om Ibi Pibi. Ibi Pibi. Ja. Jeg har set en dokumentarserie på Netflix, der hedder Evil. Ja. Evil. Mm-hmm. Und. Og der handler om det, man kalder pizzabudsmordet. Yes. Over i USA. Yes. Hvor der er et pizzabud. Jeg starter lige musikken. Sådan der. Ja, hvor et pizzabud over i USA, han... I 45-årig pizzabud i øvrigt. Han blev tvunget til at røve en bank via sådan en bombe halskæde. Ja. Og så ser man, hvordan han får sprunget hovedet i luften. Fra nyhedskammeren, hvor det bare siger, BOM! Nej! Jo. Okay, sindssygt. Ja, helt vildt. Og den her bombe var så godt lavet, at de var nødt til at save hans hoved af, og så kunne ikke få den af hans krop. Nå, rigtigt. Ja, den sprang bare helsen i stykker. Ja. Ja. Men så handler det om det her persongalleri er mistænkt og sådan noget, også? Fremragende dokumentar, og hende der er sådan en hovedmistænkt. Hun er jo stadig i live, og hende interviewer de flere gange og sådan noget. Og hun er bare tosset i hovedet, og alle er tosset i hovedet. Men jeg synes, det her det giver så godt et billede på, hvordan der er så mange tabte sjæle over i USA. Altså, der er så mange fortabte sjæle derovre. Altså, der er så meget lort fra ende til anden derovre af mennesker. Som jeg forstod på dig egentlig inden, så er det set fire sæsons... Nej, fire afsnit. Fire afsnit. Ja, fire afsnit. Og det er også, altså... Fordi, altså... For det første, det der med, hun sidder jo i fængsel. Og nu vil jeg heller ikke fortælle, om hun sidder i fængsel, men det har ikke noget med det her at gøre. For fordi, hvem der har styret det her show her, ved man ikke. Fik de noget ud af det? Det skal heller ikke spoil for meget. Men altså, jeg må sige fire poser BS herfra. 4 ud 5? Ja, nej, det er 5 ud 6. Nej, så 3 poser. Hvor mange BS'er går vi op til? Er det kun 6? Er det 6? 6. Så er det 4. 4. 4 poser BS, okay. Ud 6. Der er lige en lille fod. Ej, vel. Nej. Skal vi lige flette her? Ja, tak. Grunden til, at man skal se den, det er ikke så meget forbrydelsen i sig selv. Det er mere de der mennesker, der er mistænkt og sådan noget, der er fucking sjov og sørgelige. Men jeg kunne også godt forestille mig, at det persongalleri er... Altså, det er jo nogle typer. Det er virkelig nogle typer. Og mange af dem er også sådan villige til at stå frem. Er det sydstaterne? Nu, jeg ved ingenting. For jeg kunne godt forestille mig... Nu kommer jeg med min forestilling af det her. Jamen, det foregår det sådan det? I the Midwest, måske. Nå, sydstaterne. Ja, Midwest. Gør det. Det kan jeg ikke huske. I en lille by. Ja, det er en lille by, men hvor fanden det henne, det kan jeg se. Er det New Jersey? Nej, det er ikke New Jersey. Ikke sabi huske. Nej, det er en lille by i New Jersey. Nej. Jeg kan ikke huske, hvor det er henne. Det var vildt. Ja, vi havde det, men jeg kan ikke huske, hvor det er henne. Ja, okay. Jeg kan ikke huske det. Nej. Men de var i hvert fald nogle bøver. Kæmpe meget nogle bøver. Men det er alligevel også 4 ud 6. Ja. Hvad mangler den? Hvad kunne hæve den? Ja, så skulle forbrydelsen være mere... Der skulle være mere sådan twist og turn til den. Der skulle være mere sådan, du ved... Jamen, så skulle den være lidt mere psyko. Altså sådan, du ved, hvor man siger, åh, lad kæft, hvor er det sindssygt. Sådan er lidt mere fritslagt. Ja, lige præcis. Altså, der skulle være et eller andet mere, ikke også? Ja. For eksempel dokumentarserien, som jeg vil give 6 ud 6 på BS, Making a Murderer, ikke også? Ja. Den har også mystik. Der er også lige på twist og turn til den og sådan noget, ikke også? Ja. Man kan jo ikke...
der ham, der har lavet dokumentaren, ikke også, vanvittigt dygtig også. Han kan jo ikke gøre for, at historien ikke udvikler sig med twist og turns. Det kan han jo ikke gøre for. Han har dokumenteret så godt, som han kan. Men det er stadig lidt det, den mangler. Okay. Synes jeg. Altså, det kunne man godt forestille mig, at der har været noget af den her sag. Jamen, det har der også, men der, det, altså, det mangler bare, det mangler bare lige det gravitas. Lidt sådan, der i. Det mangler lige det sidste. Ja, lige det sidste. Ja. Lige det sidste. Okay. Ja. Det var den anmeldelse. Fremragende anmeldelse. Ja, tak skal du have. Fremragende anmeldelse. Og USA. Mm-hmm. I noget, der hedder Santa Fe. Der er der jo en, der har tænkt, nu plukker jeg nogle skoleelever. Han er ude at skyde. Er det første sted, det er sket? Nej, det var så. Nej. Man har selvfølgelig naturligvis lavet lovmæssigt gjort nogle indgreb og noget, så det er svært. Nej, det har man heller ikke. Det er det samme sang som sidste gang. Nå, om året i Santa Fe, så er der en ung mand, der har taget... Eller, nu skal jeg ikke sige for mig. Er det en mand? Hvor er en ung mand? Det er sgu en ung mand. Vi siger, det er en ung mand. En ung mand, det er, hvad er det, 17 op efter? Jamen, jeg ved, om det var en pige, men det tror jeg ikke, det er. Jeg mener, det var en mand. Nå. Der er i hvert fald en, som har plukket 10 mennesker på en skole. Mm. Og det er forfærdeligt. Det er så forfærdeligt, at man kan slippe afsted med det. Han har ikke sluppet afsted med det, men at det kan ske. Men der, hvor jeg var hen, for nu skal vi ikke sidde og lave bowling for Columbine, hvor vi sidder, hvorfor skyder det? Det er, fordi de har super nem adgang til våben og sådan noget, ikke også? Ja, ja. Det er altså, frustreret unge mennesker med adgang til våben. Men det, jeg tænker, ikke også, det er, fordi nu har jeg set forskellige clips og sådan noget, at det er, og Twitter-profiler, det er, at der er mange sådan, især Fox News-værter, der gør grin med de unge mennesker, og hænger dem ud og siger, at det er noget værre lort og sådan noget, fordi de her unge mennesker protester sådan noget. Der var sådan noget... havde det stand up for you, right? Et eller andet, jo også sådan en kæmpe protest. Nej, walkout. Walkout, ja. Det er den der har været, den der kæmpe store... Hvor de her elever her, de sådan, nu gør de noget, ikke også? Mm. Fordi nu er de jo trætte af at skulle være pisse bange, når de går i skole og sådan noget. Ja. Og så er der de møder faktisk rigtig meget modstand. Mm. Og det er det, jeg ikke forstår, det er den modstand, de møder. Og det er jo selvfølgelig fra de samme, som støtter Trump. Ja, ja, naturligvis. Nu vil jeg jo lige i det her, for jeg er fuldstændig enig med dig, og jeg kan faktisk godt huske, at jeg så også for noget tid siden, hvor de begyndte at interviewe de her, igen Walking Out, hvor de også altså, ligesom siger, vi er sådan super bange for at skulle gå i skole, altså, kunne det ske på vores skole? Ja, nej, altså, det er jo sket ret mange gange efterhånden, og der var jo en lille kort periode, hvor det her, altså, var det på 2 måneder eller sådan noget, der var 17 skyderier omkring high schools, Så og colleges og sådan, det er jo ret meget. Det er jo værd, når jeg lurer dig. Men det er så forstår jeg, at de her unge mennesker siger, prøver, at vi er nødt til at gøre noget. Og så de her gunner, og tager, de går helt amok. Ja. Og hænger unge mennesker ud for at sige, at vi er bange. Mm. Det er jo et lort, eller? Men er det ikke i orden at sige, at man er bange? Er det ikke en anerkendelse? Jo, det er fandme i orden at sige, at jeg er bange. Er det ikke i orden at sige, at jeg er bange? Det er ligesom at sige, at jeg er ked af det. Ja, alle kan jo være bange. Og ved du hvad? Jeg er kommet frem til noget, Andreas. Mm. Jeg er kommet frem til ting. USA, ikke også? Mm. Efter et lorteland. Selvfølgelig. Dem og Rusland. Ja. Jeg sidestiller USA og Rusland. De er alle sammen... Når man ser sådan, når man kommer uden for de store byer, ikke også? Der er jo også fedt nok i Moskva. Og i St. Petersborg og sådan noget. Men lige sådan, når man kommer ud, så er det noget værre lort. Og de er alle sammen... De er dummere end snot. De er racister alle sammen, ikke også? Homofober. Og homofober. Hvad skal jeg bruge til? Ja, og så jeg sådan noget, de er jo alle sammen stolte af store virksomheder, så nu vil du gerne have motorcykelkørekort, ikke også? Mm-hmm. Harley Davidson, de har jo lavet sådan en kæmpe nummer af, der støtter Trump, og hvis han kommer, så vi skal nok skabe arbejdspladser og sådan noget lort, ikke også? Så nu har de fået den der tax cut, der er de kæmpe så meget for, ikke også? Så flytter hele produktionen til udlandet. Det er lige gjort det nu her. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Ja. Jeg vil lige have lov til at påpege i forbindelse med det her skoleskyderi, så passer det ikke, at der ikke bliver gjort noget. Fordi at, nu kan jeg ikke huske, hvad det var for en stat, det var i, men der er jo en af de her fine skoleledere, han har jo valgt at være preemptive, det er sådan en preschool, middle schools. Ja, det var efter Sandy Hook. Så valgte han jo at smide spande med sten ind til eleverne. Spande med sten. Så kunne de jo vidste nu, at der kom en eventuel murderer ind, så kunne de jo bare kaste en sten, så gik han ud. Men det er jo ligesom det der forslag med det kører mig et over med, at man skulle give lærerne våben, og det hjælper jo ikke. Altså, nu siger de noget, men lærer kan skulle blive lige så frustreret. Ja, ja, det er hvor jo det. Hvor lang tid går der, før de skyder ham der sidder i hjørnet? Og man kan se, der var, jeg tror det var forrige gang, hvor det var så der, hvor det der walkout det kom, hvor sikkerhedsvagten, han bare stak af. Hvorfor skulle lærer ikke gøre det? Hmm. Altså,
nu siger jeg også bare noget, men der kommer sådan en person med automatrifler igen. Hvad skal du gøre? Gående direkte hen imod dig. Hvad skal du gøre? Hvad skal du gøre? Altså, du står der som sådan en sikkerhedsvagt på en skole. Højst sandsynligt har du en taser. Ja, ja. Og hvis du er rigtig heldig, så har du sådan en 9mm glock, hvor de skyder dig i benet, så står du stadigvæk op. Ja, ja. Men prøv at høre. Men altså, jeg kan så tage hatten af, fordi der er unge mennesker, der kaster sig ind foran andre, og de der lærere, der har gjort det samme. Mm. Ja, egentlig. De har noget også, og jeg aldrig nogensinde vil få. Det vil jeg heller ikke. Aldrig. Heller ikke, ja. Jeg kaster dig foran. Jeg har taget dig og stillet dig sådan. Kom her! Hvor jeg havde lavet den der, hvor at, jeg kaster mig ind bagved, der trækker mig ned, du bliver ramt, og så ligger jeg under dig og lader som om, jeg er beskudt. Så ligger jeg med det der des der. Se på os genialt, Lange. Ja. Jeg håber, der er en flue, der lander øjet på dig, så at... så han skyder dig, skyder dig i bolleren lige. Det er Twitch. Nå, noget andet er, nu kommer jeg lige faktisk lige i tanke om noget. Mm. Jeg fortalte slet ikke, hvad jeg skulle til karneval. Ja, det er rigtigt. Bare lige for at runde det hele af for sådan... Ved du, jeg skal til karneval? Nej. Jeg skal sidde nede på havnen i en havestol og kigge på hele optøjet og drikke øl. Nej. Jo. Med hvem? Ja, bare med nogen. Ja, bare, ja, ja. No. Så skal jeg sidde mig dernede og hygge mig. Jeg skal sgu ikke være med i noget optog. Kommer de ned ved havnen? Nej, men så kan jeg se alle de der unge, fulde mennesker, der kommer på vejlen. Ja, jeg synes, det er et fremragende initiativ. Ja. Jeg gider sgu ikke der mere at blive forkastet lue om mig. Det gider jeg ikke. Nej. Ved du hvad? Øl, det skal i mausen. Ja, det skal jeg sgu. Jeg er sgu for gammel til det lurt. Nu vi snakker øl, ikke også? Ja. Der skal i mausen og ikke andre steder hen. Tak skal. Så kan jeg fortælle dig, at Carlsberg, de har valgt at destruere et større parti øl i dag. Nej. Jo. Fordi de har jo lavet et helt større parti øl med... at Carlsberg støtter Brøndby IF de danske mestre 2018. Hallo. Så det er simpelthen... De har ikke lavet noget... Nej, de er Carlsberg, de er jo sponsor af... Det er jo en af hovedsponsorerne i Brøndby. Ja. Og at bevares. Det er da ikke, fordi jeg ikke synes, at det havde været fortjent, at de har fået det mesterskab. Det er ikke der, hvor vi skal hen. Jeg synes bare, det er sjovt, at alle solgte det skin før Bjørnen. Så du ham, der havde fået den tatuering med der dobbelt? Hvem er dem? Var der flere, der havde? Ja. Kæft. Altså, jeg har set 2 indtil videre. Kæft, det er sjovt. Mm. Ja. Det er det sjoveste. Hvor forestil dig at være ham. Alle ved jo, hvem han er. Ja, ja. Alle ved, han er en idiot. Alle. Men når man ser ham, så er de sådan, hey, det er dig der fra de sociale medier, Facebook, whatever. Ja, ja. Ha, ha, ha. Kæmpe fjols. Men... Så det... Skal vi ikke sige, det var det? Skal vi ikke takke af for i dag, jo? Jo. Husk at følge os på Facebook og Instagram. Ja. Og så se lige, at vores Twitter, den stadigvæk er on fire. Ja, ja, det hører jeg. Og så lige give os en lille rating. Ja, I må gerne komme med en anmeldelse ind i iTunes 5 og op efter. Det bliver rigtig lækkert. En lækker lille kommentar. Ja, det må jeg også meget gerne. Eller hvilken anden podcatcher I nu engang bruger. Ja. Tak for i dag. Tak for i dag. Jeg skal virkelig pisse. Jeg er glad for, at du siger det her sgu hele tiden. Ja. Pas på, at du ikke møder Ibi Pibi derude. Ibi.